Okay, vi skal til at overraske første D nu. Det bliver mega fedt. Oh my god. Jeg er der for første D. Kan I ikke lige følge med her så? Bare lige den her vej. Så skal I ned ved kælderen der. Hej. Er I første D? Har I et bud på en sang? Ja, vores sang hedder Vi er SGY. Vi er SGY? Ja, vi er SGY. Altså, så første D er SGY? Ja, eller en del af det. Det er så fedt, det sker. Okay, og nu kommer lige trafik. Kom igen. Yes. Ja, okay. Hvad var det, jeres sang hed? Vi er SGY. Vi er SGY. Har I lyst til at tegne jeres sang? Forklare, hvad det sker. En sjov måde. Hvad handler jeres sang om? Ja, altså den handler jo sådan om fællesskab, vi har på SGY. Og så har vi prøvet at gøre det lidt sjovt ved sådan at tage nogle problemer med. Har I et eksempel? Ja, vi snakker lidt om klasseincest og sådan noget. Og hvad er klasseincest til dem, der ikke ved? Ja, men jeg tror bare, der er nogle gange folk fra klassen, der ikke kan holde fingrene fra hinanden. Det kan godt gå hen og blive problematisk. Hvordan er jeres sang så afspejlet i jeres koreografi? Så langt er vi ikke kommet. Jeg er jo først i morgen. Første D med Vi er SGY. Kan vi få det nu her? Giv mig et S. S. Giv mig et G. G. Giv mig et Y. Y. Hvad siger det? Yeah.